Så er det 6 trin. Trin 1, hvad er dit mål? Trin 2, hvad forhindrer dig? Trin 3, hvad motiverer dig? Trin 4, bryd dine mønstre. Trin 5, lav en plan og hand på dit nye alternativ. Trin 6, afslut. Kommit dig. Fejr. Og sejr, kan man sige på mange måder. Og lad os lige dykke lidt ned i trin 1 nu. Trin 1 handler om, at dig eller din klient skal sætte et mål. Og hvad er et mål egentlig? Et mål er et positivt fokus for noget, du gerne vil. Det er en intention, en retning, en drøm, en tanke, en accept. Noget, du gerne vil. Målet skal være positivt, og det skal være i din kontrol. Og en af de mest normale fejl, vi mennesker begår, det er, at det er negativt og uden for vores kontrol. Det kommer lige tilbage til. Hvorfor er mål vigtige? Uden klare mål, så kan livet bare ofte diffundere forbi vores øjne, og vi kan næsten nogle gange føle det lidt en drøm. Fordi vi har sat os for, hvad der er vigtigt for os, for dig, hvad du vil og hvad du ikke vil. Mål skal også være sande mål, og ikke andres mål, ikke din omgivelsers mål, gamle forventningers mål, din familie, din fortid, din historie, din subkulturs mål, men dine mål. Så bliver det mere attraktivt for dig, og alt for ofte har vi brugt årtier på at leve andres mål ud, og du gør det måske stadigvæk. Vi kan nogle gange komme til at gøre det alt for lang tid. Målet skal som sagt være positivt, og som jeg nævnte før, så er det noget, du ofte vil høre. Du kan også bare tænke over det nu, når jeg spørger dig, hvad vil du gerne? Så tænker langt de fleste på, hvad de ikke vil. Jeg vil ikke være usund, jeg vil ikke komme for sent, jeg vil ikke have økonomiske udfordringer, jeg vil ikke have dårlige relationer, jeg vil ikke have en dum chef, jeg vil ikke have et arbejde, jeg ikke kan lide. Og det er sådan, vi ofte tænker, det er også derfor, vi ikke får det, vi gerne vil have, fordi vi kommer til at sige, hvad vi ikke kan have. Så prøv lige at tjekke lige nu. Hvad er det egentlig, du vil have? Grunden til, det også kan være svært for os at formulere, er jo selvfølgelig, fordi det er svært at mærke. Og fordi vi ofte har levet så meget i andres billede, og tilpasset os andres form, så kan vi heller ikke mærke det altid. Vi ved det simpelthen ikke. Og så er det selvfølgelig nemmere, fordi vi kan som oftest mærke, hvad vi ikke vil, at sige, hvad vi ikke vil. Men kernestenen i coaching, og der hvor det virkelig kan gøre en forskel for dig, er når du begynder at tænke over, hvad du vil. Lad det være sådan en meditation, der ligger og rumler og reflekterer og simrer og måske eksploderer i dig efter den her video. Virkelig tænke over, hvad er det, jeg vil. Hvis et menneske, eller hvis du selv kommer med et mål til coaching, som er negativt, så er det din fineste opgave at coach, som coach, at møde det menneske, hvor det er, og sige, jeg kan høre, hvad du ikke vil. Prøv en gang at fortælle mig, hvad du vil. Det er jobbet, som er coaches, altså coaches arbejde, at forvente det, så det bliver positivt, for ellers kan du ikke arbejde med det i modellen, for det er svært at spørge et andet menneske, hvad forhindrer dig i det, der forhindrer dig. Kan I se det? Eller kan du se det? Så det er vigtigt, at det bliver positivt. Både så, at det er nemmere at arbejde med fagligt, coachingfagligt, men også for mennesket, du coacher eller dig selv. Det, der også er vigtigt, når du er i gang med mål, det er, at det er inden for klientens kontrol, eller inden for din kontrol. Vi kan ikke forandre noget uden for os selv på den måde. Vi kan ikke, altså det ved jeg godt, det lyder meget bombastisk, men lad mig lige forklare. Du kan ikke forandre din chef, du kan ikke forandre din svigermor, du kan ikke forandre verden. Det kan du måske godt skridt for skridt indeni, og så sker der noget udenpå, men du kan ikke kontrollere det. Du kan ikke forandre vejret, du kan ikke forandre, at tingene på arbejde skifter, hvis der er andre mennesker involveret, for det er uden for din kontrol. Så det du kan forandre, det er din relation til det, der er uden for din kontrol. Din relation til chefen, din relation til arbejdet, din relation til svigermor, din relation til dit liv, relation til verden. Det er inden for din kontrol. Og der skal du som coach, eller du selv, hvis du coacher dig selv, i det her forløb, spørge dig selv, hvordan får jeg det her hjem til min egen kontrol? Hvis jeg har sagt for eksempel, at jeg er simpelthen så stresset, og det der forhindrer mig, der er, at min chef er en klaphat, jamen det kan en coach ikke hjælpe dig med? Du kan heller ikke forandre din chef. Men en coach kan stille dig de rette spørgsmål til at høre dig, altså klienten, hvordan vil du så
have det med det? Hvad vil du gøre? Hvad kan du forandre? Hvad kan du? Hvad er i din kontrol i forhold til din chef? Og det kunne jo være for eksempel at sætte grænser, altså omkring hvor og hvornår du så er i kommunikation med din chef. Kig på, hvorfor du har det i forhold til din chef, om der er noget, der kan ændre sig. Accepter din chef. Få en ny chef. Og så videre. Og det er i din kontrol, det er noget, du kan gøre, men din chef kan du ikke ændre. Det betyder ikke, at din chef ikke kan ændre sig. Og det kan også sagtens være, at efter du har været coachet hos en dygtig coach, at du så har en samtale med din chef, som ændrer det hele, men det er altså ikke i din kontrol. Så kig på det, der er i din kontrol, og ændre det der. Så sker der rigtig meget herud. Det, der er vigtigt også, ved, når du finder dit mål, eller klientens mål, det er, at ofte så bliver coaching kritiseret for, at man kan jo ikke det hele på den halve tid, og vi kan jo ikke, hvad ellers gør du, hvis en klient kommer og siger, at de vil til månen i morgen, og altså det her med, bliver det ikke bare helt lyserøde brilleglas, og er det ikke for urealistisk? Min erfaring efter mere end 2 årtiers coaching, det er, at langt de fleste klienter, næsten altså tæt på 100%, der kommer hos mig, også studerende, har mål, der er overrealistiske, menende. De kan sagtens hæve deres glasloftliste. Deres mål er simpelthen ret realistiske. Og det i mit job ofte er som coach, er at lige hæve barrieren lidt, og hjælpe dem med at måske lige mærke ind i, okay, hvad er det virkelig, du vil? Jeg ved godt, at du godt vil have et job, men vil du ikke have et fedt job? Eller altså stille de spørgsmål, for lige tjekke et job, der gør dig glad, der skaber balance i dit liv, der passer til dine livsværdier, at de ikke har fået lavet glasloftet for lavt, og lige måske lige hæve loftet lidt, så at der er lidt at rette sig op efter som klient, og skal man sige, stræbe efter på en positiv måde. Det du også hjælper din klient med, det er, når du har hjulpet dem til at sætte et mål, der er motiverende og realistisk, det er, at du hjælper dem ud af dagdrømmene og ind i realiteterne. Og det er det, der sker, når vi arbejder med mål. Fordi ofte så er vi meget fokuseret på, at vi kunne, og hvis nu bare, og jeg kunne også have gjort, og engang vælger, og når jeg har nok penge, og nok tid, og den rigtige alder, og al den støtte, jeg kan få, og bor i det rigtige land, og har nok ressourcer, og så videre, så vil jeg gøre det. Men det kan blive en løgn, som ender med at blive en livsløgn, fordi den dag kommer måske aldrig. Så det handler også om at hjælpe din klient til at komme ud af dagdrømmeland, og ind i virkeligheden og spørge, hvad vil du her? Hvad vil du? Hvad for en liv er det, du vil have? Hvem er det, du gerne vil være? Hvem vil du gerne være på den her rejse, hvis det er det, klienten skal coaches på? Hvem vil du gerne være i det her job? Hvad er dit næste skridt? Hvad er det for en virksomhed, du vil starte? Hvad er det for et arbejdsliv, du vil have? Hvad er det for et kærlighedsliv, du vil have? Hvem vil du gerne være som mor eller far? Så alle de her mål, vi kan have, altså ud af dagdrømmeland, ind i virkeligheden. Og kig på sammen med din klient, hvad er det, de vil. Hold det positivt og inden for deres kontrol. Og bare det, at de siger det højt, at du siger det højt, hvis du er hos en coach, eller der siger det højt for dig selv, eller de siger det højt til dem, du coacher, gør, at du lige er kommet et skridt tættere på virkeligheden. For det er pludselig, når det er sagt, så sker der altså også noget med muligheden for, at det bliver virkeligt. De 5 vigtigste spørgsmål til at afklare et mål er: hvad er det for et mål, du gerne vil arbejde med? Hvad vil det mål give dig? Hvorfor overhovedet gå efter det mål? Hvad vil målet give dig? Hvad vil det give dig at blive en bedre far? Hvad vil det give dig at blive en bedre chef? Hvad vil det give dig at passe på dig selv? Hvad vil det give dig at tage på den rejse med din familie? Hvad vil det give dig at flytte derhen? Simplificere dit liv? Hvad vil det give dig? Hvad er det, der gør målet vigtigt for dig? Hvordan ved du, når du er i mål? Og hvornår vil du gerne være i mål? Et eksempel kunne være, at du gerne vil være selvstændig for eksempel. Det vil måske give dig følelsen af frihed, det har din klient, jeg har haft. Det er noget, der er vigtigt for dig, for du har drømt om det i mange år, og det er en vigtig forandring at gå for et arbejdsliv, hvor du føler, at du meget er i nogle andres kontrol, og din skæbne arbejdsmæssigt er i nogle andres hænder til at tage skæbnen hjem. Og du ved, når du er i mål, det vidste min klient, når de havde sit eget CVR-nummer, og de vil gerne gå selvstændigt 1. januar det efterfølgende år. Så prøv en gang at lave den her øvelse nu. Ikke? Sluk for videoen, men kom tilbage. Bliv med mig, men sluk lige for videoen og lav øvelsen. Stil spørgsmålene til dig selv og brug tid på at reflektere over dem. Skriv svarene ned. Sig dem højt til en ven. Træn spørgsmålene med en bekendt. En kollega måske. Og husk, at den allermest almindelige årsag til, at mennesker ikke når deres mål, er altså, at de ikke er klar over, hvad deres mål er.
Og de ikke får taget det første museskridt, fordi det er for angstprovokerende, og det er nemmere at holde fast i sin frygt og holde sig selv nede, end det er at træde ind i den her powercirkel. Det er, at du ved, hvad du vil. Lav øvelsen og kom så tilbage, så arbejder vi med dine forhindringer.